Skulle det ikke bare være med forsinket? Skal vi ikke nu spørge noget på gaden? Skal vi bruge isfand med det samme? Og husk at notere om det. Er du klar til at notere? Skal vi bruge isfand nu? Nej, det tror jeg ikke. Nej, det er nummer 3. Den skal afkøles i vand. Vil det køre over, det der? Kan vi? Is it really this? Er det fordi, der ikke er flere af de... Det er mere rundt.